Hvad for en? Det er freestyle. Marcelines danseskole. Freestyle. Okay. Optagen er det godt. Ja, vi kører. Okay. Jamen det er det. Smukt. Freestyle. Har du lært noget i dag? Ja, der er sgu noget. Ja, den kører. Den kører. Det er godt. Jeg skal få det hele med. Ja. Master. Yes. Det er den sidste der. her. Her kommer lige det allersidste. Den allersidste. Det er en mand, der er ude at løbe. Så bliver det blæsvejr. Så blæser helt vildt. Og hvad sker der så? Så ryger han. Vi er nødt til at køre den vej. Det er også en forkert vej her. Så kommer vi. Vi kommer. Nå. Ja, jeg skal lige med. Det er så fedt ud. Kan du lave den? Yes. Det kan du godt lave. Kom så. Mand løber. Først løber manden. Først løber han. Ja. Okay, så kommer vinden. Ja, du bliver ved så bagud. Ja, okay, hvor er hatten? Og brillerne ryger i stedet for. Brillerne. Ja,